Hej alle sammen. Her vil jeg lave en video om det her luftfilter fra KN. Og det har jo altid et godt ry, hvor de skulle være genanvendelige, deres luftfilter, og det skulle kunne vaskes, og det skulle tiltrække mere luft igennem. Og så er det evighedsgaranti, bilens levetidsgaranti på luftfilteret. Så jo, her har vi en ganske almindelig panelfilter ud af bomuld og så stålnet. Så jo, det vil jeg simpelthen have i bilen her til næste år. Så skal den til at blive dynet og chiptunes. Så jo, det bliver i hvert fald spændende. Så bliver det spændende, hvis efter man kan få en baby op fra 60 heste til 91 heste. Så jo, man ikke det bliver lidt mere muligt, når man har nogle bedre dele. For de lå jo helt op til 50% højere airflow end det oprindelige panelfilter. Så det vil blive spændende i hvert fald, for at se efter, om det kan lade sig gøre. Jo, det var lige en video her. Jeg synes lige, at I skulle se, hvad jeg har købt her, og hvad formålet det var meget værd med det. Så kunne det også være, hvis man var en smule heldig, at man kunne spare en smule benzin, hvis man kørte pænt, og man lader være med at klappe sømmet i bund, som formålet nok er med sådan et filter der, frem for et standardfilter. Og lydniveauet jo, det er jo generelt en smule højere, fordi at den der mask, bomuldsmask, der er stålen, at det er meget, meget fint i hvert fald. Så jo. Så hvis alt går som det er, så vil jeg nok kunne komme over de der 90 hestekræfter der. Men jo, det vil vise jer. Som sagt, så smutter jeg igen. Okay, tada.